Er du pessimist, eller dyrker du lykken? Er det her noget med overbærenhed eller selvbeherskelse? Det kommer vi til at diskutere lidt nu. Tak fordi du har tunet ind. Jamen, det er nu. Hej og velkommen til Service Showet. Nu skal vi i gang med den 7. og sidste video omkring Gert Hofstedes kulturdimensioner. Og det her afsnit skal der vi virkelig skal tale om overbærenhed. Ja, det skal vi nemlig. Og Mimo er altid meget overbærende, når vi optager ting. Og der er de her to modpoler. Og nu snakker vi om at være optimistisk eller at være pessimistisk. Og man kan sige, jamen er du i en overbærenhedskultur, så er du generelt set åben over for det her med at dyrke lykken og være positiv. Ja. Det er det her med, at kultur, hvor man er, har en høj grad af overbærende hedder det på det oprindelige udtryk hedder indulgence. Ja. Men hvis du har en høj grad af det, jamen så er det tilladt og faktisk forventet, at du åbenlyst dyrker din egen lykke, og du dyrker din egen individuelle basale behov, eller måske også endda videre behov. Er det for meget at sige succes? Succes? Nej, det tror jeg godt, du kan sige, men det behøver det ikke nødvendigvis at være. Nej, altså det er det her med de basale behov. De ja. Skal tilfredsstilles, og det må man gerne åbenlyst ligesom dyrke. Ja. Sådan som man, ja. Jeg må godt sige, okay, nu vælger jeg at bruge penge på det her, fordi det vil jeg, synes jeg, er en rigtig god idé. Det kan jeg rigtig godt tænke mig. For eksempel at tage på en trekkingtur til Nepal, og så fortælle om det. Altså der, som jeg ser det, så kan man egentlig sige, at der er lidt Maslow inde over det her, altså. Du må ego-behov, hvor du må gerne tale om de ting, og du må gerne vise åbenlyst, at du stræber mod lykke. Og der er det jo lige ind på serviceshow.dk og finde vores video om Maslow, hvor vi forklarer lidt, hvad den teori går ud på. Som en modpol til det her, der har vi det her selvbeherskelse. Og i virkeligheden, så kan man sige, at pessimist er et godt udtryk her, ja. I forhold til at sige, jamen her, der kan man til dels godt dyrke den her egen lykke og selvtilfredsstillelse, men man må satme ikke vise det. Nej. Altså det handler om at få det pakket ned, og det handler om offentligt ikke at udstråle alle de her ting. Og nu er sådan nogle lande, hvor det er, at du har den her selvbeherskelse, hvor du ikke viser det, men gerne må dyrke det. Det kunne være sådan noget som Japan, ja. Hvor de er meget afdæmpet i forhold til succes, men det er ikke ensbetydende med, at de ikke stræber efter det. Nej, lige præcis, fordi det er netop der, hvor det er vigtigt at skelne, ikke? Og vi tager Tyskland og Danmark ind hver gang, og så kan man sige, at tyskerne lige nu, de går mere på den her med selvbeherskelse. Ja. Altså, det må godt gå godt, men man behøver ikke at signalere det. Man behøver ikke på den måde åbenlyst at gå og sige, at jeg har det rigtig godt. Nej. Så det er den grundpessimistiske tilgang. Og der er vi så i Danmark, der er vi, som vi næsten har været hver gang i forhold til tyskerne, der går vi lidt anderledes til det. Ikke? Ja. Altså, vi har en meget høj grad af den her overbærenhed, som jeg siger. Der er ikke den der, vi behersker ikke, vi lægger ikke bånd på os selv i Danmark på samme måde, som det gør i Tyskland. Vi må gerne vise og vise over for andre, det forventes, at man viser, at man stræber. Og det er jo her, hvor Hofsted, han går helt galt i den. Ikke? Mm. Fordi der har han jo ikke været nede i vores jantelov. Det dur jo ikke i Danmark. Der er et paradoks der. Ikke? Der er nemlig et paradoks omkring det her med, at vi jo i Danmark egentlig ikke må signalere, at det går godt, og at vi er positive og optimistiske. Og alle kan jo også bedst lige at sige, at det er noget lort, at det går dårligt og alt sådan noget. Men sådan som hans kulturanalyse her har fundet frem til det, jamen så er Danmark i virkeligheden karakteriseret som et langt mere overbærende land. Altså, og det kan man jo så sige, det er der jo også givet rum til. Altså det gør vi jo politisk, det gør vi i samfundet generelt i vores normer, men vi giver plads. Jamen det er nemlig, det er det her med at give plads, og det er ikke accepteret, at man prøver at binde andre. Vi kan jo se, der er jo mange ting, Danmark har været først med i tidernes løb. Tænker du på andet end porno? Jeg tænker også på ægteskaber mellem samme køn, ja. Homoseksuelle ægteskaber, og den accept, som der stadigvæk er mere fremhærsende i Danmark, end der er i de fleste andre lande. Ja. Tak fordi I tunede ind og så med. Vi håber, at det her overbærenhed og selvbeherskelse, det sang godt ind. Tak for nu. Tak for nu. Hej hej. Hej. Skal vi lave sådan en helt afrundingsvideo, eller er det lige meget? Jeg har jo sagt, det var den sidste video. Ja, det ved jeg godt. Det gør vi ikke så. Fint. Det er færdigt. Succes.